Okay, nu skal vi snakke lidt om logaritmeregnereglerne. Og vi ved, at der gælder, når a er større end 0 og b er større end 0, så gælder der 3 sætninger. Den første, den hedder logaritmen til a gange b er lige med logaritmen til a plus logaritmen til b. Det næste, den hedder logaritmen til a divideret med b er det samme som logaritmen til a igen minus logaritmen til b. Og den tredje og sidste regneregel, den hedder logaritmen til a i x'te er det samme som x gange med logaritmen til a. Nu skal vi bevise de her 3 sætninger. Det første vi gør, det er lidt fra 10-talslogaritmen, hvor vi ved, at a er det samme som 10 til logaritmen i a. Og så har vi b, som er det samme som 10 i logaritmen til b. For at gøre det lidt nemmere, så kalder vi a for alfa, tegner vi sådan her, og b, det kalder vi for beta. Så det vil altså sige, at de her, de kommer til at hedde, at a er lige med 10 i log alfa, og b er lige med 10 i log beta. Nu skal vi bevise den første sætning, som altså lød log til a gange b. Den omskriver vi til log til 10 i alfa gange 10 i beta. Det kommer herover fra. Så det vi kan se her, det er, at vores potensregneregler, der ved vi, at når 2 tal har det samme grundtal, så må man slå dem sammen og plusse de 2 potenser. Så der kommer altså til at stå log til 10 alfa plus beta. Så ved vi, at log og 10, de går ud med hinanden. Så nu står der altså bare alfa plus beta. Og vi ved fra før, at alfa og beta, det er det samme som log a og log b. Så nu står der altså log a plus log b. Og hermed har vi bevist første sætning. Nu skal vi bevise regneregel nummer 2, som ligner regneregel nummer 1 meget. Sætningen hedder log til a divideret med b. Den omskriver vi til log til 10 alfa divideret med 10 beta. Så ved vi fra vores potensregneregler igen, at når 2 tal divideret med hinanden i et potenser har det samme grundtal, så må vi altså omskrive det til log til 10 alfa minus beta. Så igen går log og 10 ud med hinanden, så nu står der bare alfa minus beta. Og det ved vi fra før, er det samme som log a minus log b. Og hermed har vi bevist regneregel nummer 2. Nu skal vi bevise den tredje og sidste sætning. Den hed log til a i x'te. Det omskriver vi til log, og så kommer a, som vi kaldte 10 i alfa, og hele det skal opløftes i x, så derfor laver vi 2 parenteser. Så ved vi fra vores potensregneregler, at når man har et grundtal i potens, som det hele er opløftet i en potens, så må vi omskrive det til log til 10 alfa gange x. Så går 10 og log ud med hinanden igen, så nu står der altså alfa gange x, og vi ved, at alfa, det er det samme som log a, så nu står der x gange log a, og hermed har vi så bevist den tredje sætning. Her er et eksempel på, hvordan den tredje regneregel kan bruges. Den hedder log til a i x, det er lige med x gange log a. Og her sætter vi x til at være 5,
og a til at være 3. Så hvis vi prøver den første, så står der log til 3 i femte. Lad os se, hvad det giver. Log til 3 femte, det giver 2,38. Så tager vi den næste. Den hedder altså 5 gange